efterlyser en genre. Genren er sidst set mandag den 17. november 2014. Vi vil meget gerne have den tilbage, så vi beder alle om at holde øjne og ører åbne og ringe på telefonnummer 8x4, hvis I har nogle informationer om, hvor genren befinder sig. Kendetegnet ved denne genre er, at den er kort. Den strækker sig over kort tid. Den handler om særlig mange personer, og den starter ofte en medias res. Den rummer følelser, og den har runde beskrivelser, og er ofte bygget op omkring berettermodellen. Genren er sidst set i teksten De tre veninder. Det er en meget populær genre, så vi vil meget gerne finde den igen, da den er yderst savnet af tusindvis af forfattere samt masse elever og lærere. Det vides ikke, om genren valgte at smutte i den klassiske eller moderne udgave, så venligst hold øje med begge. Valgte genren at gå i den klassiske udgave, er den opbygget omkring en uventet begivenhed, den har en tredelt komposition, og den slutter med en klar pointe. Valgte den derimod at gå i den moderne udgave, skal man holde øje med, at den starter en medias res. Den har en løs komposition, den behandler dagligdagens begivenheder, og den har en åben slutning. Vi har udlovet en dusør til dem, der finder genren, og vi glæder os meget til at høre fra jer.